Kom til den her, bla bla bla. Ja, det er til en balance 6. Jeg har lige skiftet 3 waves. Okay, fint, det er det. En af mine første Only Water Challenge. Hvis du spiser en maske, skal du lægge noget vand til mig. Jo. Nej. Jo. Ja. Og ikke det ene? Okay, jo, lige. Jeg synes, ved du, hvordan det er, man gør så med den optager, hvad der er inde på skærmen. Ved du, hvordan man sætter det til? Altså, og det hjælper ikke, men synes,